Jo, vi står og snakker med ham inde i kirken. Vi står og snakker med ham inde i kirken, ja. Æblerne. Æblerne. Sorry about the intrusion. Okay. Jeg klarer. Men ham her elveren herude, han fortæller jer om, at lige pludselig en dag, så begyndte folk at blive alt for meget sultne og åd alt, hvad der hed, alt forrådet, og alle æblerne på træerne, de blev bare pillet ned, og et, og så der ikke var mere mad i byen, så begyndte de at æde hinanden. Men, nu du barrikerer dig her i kirken, har du noget relation til kirken, altså? Jeg er kirketjener. Okay, så du kender alle børnene i byen, hvis man kan sige det sådan? Ja, altså, ja. Du er, altså, ligesom kirketjener, de, deres børn, ikke? Kan du bare udefra, han er fedovin? Nej, men kender det alle sammen deres børn, altså alle mennesker, der er i byen, ikke? Altså. Jo, men du, der kan du jo også spørge, man kender alle mennesker i byen. Nu begynder han så, og der kommer sådan en tår ned og kendt på ham. Han begynder at, han er virkelig berørt. Jeg så en mor, hun åd hendes datter. Ej. Det er ikke normalt. Men, kan man have været noget? Havde han spist det? Altså, jeg har jo noteret på mit ark, der har jeg jo skrevet grådig sult. Det lyder jo meget som det, som de gik og jagtede de der... Okay, jamen, hvad kan det skyldes? Jamen, det var jo det, vi skulle hen og finde ud af, hvad det betød, det her grådig sult. Hvorfor jeg spændt fra? Det får vi jo fra brønd, de forskellige brønde. Men den har jeg også fået, der er kun én brønd her i byen. Jamen, hvordan kan det være? Er du den eneste, der ikke er blevet påvirket af det her? Ja, og jeg forstår det heller ikke. Har han spist nogle æbler? Men jeg er nok også den eneste elver, der er i byen. Elver? Okay. Er de alle de andre mennesker? Ja. Ikke nogen gnomer, børnestørrelse? Jo, nogen altså... Nogen som mig? Altså, det er ikke, ikke lige nogen som dig, nej. Altså, smeden, han var jo dværg, men... De er ikke blevet lavet op med knopsten. Men ellers så han åd også nogen, indtil han selv blev et. Det var dog til en lue. Og så en aften, så kom der de her uhyggelige liæder. De kom i flokke og begyndte at æde det, der var tilbage. Næste gang, så skulle du brænde lignende. Og så det vil sige, det kommer i forbindelse med en tone, det her. Nej, jeg ved ikke om altså, jeg ved ikke lige med de her liæder her, om de kom i forbindelse med togen, men de kom i hvert fald. Mm. Jeg vil sige, er der en kælder i kirken? Ikke her i kirken, nej. Okay. Der er ingen kælder. Altså, kan man komme op i tårnet og vide, om man kan se rulletogen i tårnet? Den er jo 30 meter høj. Der har jeg faktisk ikke været op og kigge. Altså... Jeg hiver jo bare i kirkeklokken. Okay. Er I nogle stykker? Hvem går med mig op i kirketårnet, lige kigge efter? Ja, jeg kan godt gå med. Du er med. Fint. Vi går lige op og ser, vi tager dem. Så I går op af trappen og op til kirketårnet der. Mm. Og I kommer derud, I ser den her kæmpe store messing ringklok. Ringklok. Den her kæmpe store messingklok her. Og den suser ligesom igennem deroppe. Og... I prøver at kigge ud over, men I kan ikke se noget. Det er bare tæt tåge deroppe også. Hvor høj? Den var de der 30 meter op. Jamen, hvor høj er tågen? Men det kan de ikke se. Det kan de ikke se, simpelthen? Nej. Når de kommer der, da de kom derop og kiggede ud over, der var der stadigvæk bare helt hvidt udenfor. Mm. Og de kunne ikke se ned eller noget som helst. Men han sagde jo rent faktisk, at tågen, den kommer hver dag. Det må være så svært på et tidspunkt. Den kommer nu, ja, så, det, så skal vi spørge mig, om den kommer om dagen, eller natten, eller jeg formulerer det. Er der en speciel tidspunkt, den kommer? Og går væk. Men jeg ved det ikke, altså jeg synes, togen har været her hele tiden. Og jeg ved ikke engang, hvad dag det er. Jeg føler, jeg har været her i en al evighed. Han har slet ikke været ude af bygningen, siden det startede. Jeg har forholdt mig herinde, og jeg har heldigvis så har jeg noget elvisk brød, der kan holde mig. Brød og vin. Ja, noget i den stil. Okay, prøv lige en gang. Gudum, du ved ikke, hvor mange cirka du vil skyde på, hvis du skyder på. Er det sådan, det vrimler med de her ligheder, eller sådan nogen, der kommer forbi en gang mellem hist og pist? Jamen, jeg synes, der er ikke så mange, som de var i starten. I starten, der åd de jo resterne af byens folk.
Okay, hvad med vi går fra hus til hus? Altså det virker som om godt kan blive tænkt det samme. Vi virker som om vi er nogenlunde. Kan vi skal vi ikke lige er der noget vi kan bruge inde i kirken, er noget vi kan orientere os til, hvad? Hvad kan du fortælle os lidt om byen? Vi kender jo ikke husene. Hvor ligger smeden? Hvor ligger de forskellige ting altså i byen? Smeden, han ligger jo i udkanten. Hvor er der en... der eller der, hvor der er en skorsten? Ja, der er skorsten, ja. Men smeden ligger, han, der er mur rundt om hans hus. Det er jo lige tæt på. Jamen, og så de andre, så har vi jo butikken. Den har en gul banner ude foran, og så resten, det er jo egentlig bare private hus. Okay, så det er tæt på. Ja, og så selvfølgelig også kronen. Har vi set. Ja. Mm. Og den derovre, det er jo bare privat. Jamen, ja. Så er spørgsmålet, skal vi tage butikken eller smeden? Kan du, hvad hedder det? Nej. Vi kan tage butikken først, så der er noget ressourcer derovre. Ja. Men jeg synes bare, vi skal få... Ud over mad. Nej, jeg synes bestemt, I skal blive her. Jeg synes ikke, I skal gå derud. Ja, det forstår jeg godt, han siger. Nu har han været der hele ugen. Og hvad med ham der? Ja, har han noget at sige? Kan han, han står bare og bliver mere og mere hvid i hovedet. Det er måske lige overhovedet på ham, at han har begivet sig herind. Hvis jeg nu skulle ligesom fornemme om ham, det han lyver, bare ikke om, at man binder sig ind. For det er lidt besynderligt, at han er den eneste på sin vis, der har overlevet det her. Ikke? Han siger godt, at han er 11. Kan vi lave et eller andet check, eller et eller andet sådan nogenlunde? Ja. Hvad hedder det? Insight check. Insight. Du vælger at stole på ham. Gud, det lyder, det han lyder oprindeligt. Det. En ærlig mand. En ærlig mand. Drenge, vi har 4 forsøg. Det lyder som om, at det var han vidste. Ja, jeg prøver også lige. Du prøver også lige. Også en fælder. Jamen, han er så troværdig, som noget kunne være. Ja, du kan ikke fornemme ud fra, om han skulle lyve. Hvad siger din sjette sats dig? Booster. Min sjette sats. Hvor var de kørt den under? Insight Wisdom. Tre. Du har heller ingen grund til at... Du slår bare gå med den til ham. Nej, men også en anden. Bare slå mig. Og du ved jo godt, at elsker, de har det jo lidt svært ved at blive charmed. 11. Du kigger rigtig godt og grundigt på den her, fordi du kan ikke forstå, hvorfor dine venner ikke lige tænker, at der er et eller andet fish i år. Og så kigger du rigtig godt og ser, om du kan se et eller andet ansigtstwitch, eller et eller andet, der sådan gør, at han måske ikke fortæller sandheden. Der er bare ingenting. Han kigger ikke væk eller et eller andet. Nej. Hvem er hans tøj? Det er ikke glaset eller noget som helst over. Nu skal du ikke lige bedømme folk fra ud fra deres tøj af, når jeg ikke har så forfærdeligt mange figurer. Hvad har jeg købt nogle tøj på? Nå, ja. Hvad gør vi så ved ham der? Vil han bare følge efter os? Som sådan en... Hvis I ikke har noget imod det, så vil jeg gerne blive herinde. Ham der? Ja, undskyld at spørge, men da vi bankede på, vil du kigge ind over ruden? Så er det sådan... Var det ikke det, du hørte indfra? Jo, det var. Var det deroverfra, eller var det ind? Okay, det var det. Det hus, der ligger i forlængelse med kirken her, hvad er det? Hvis ham der, han bliver, ikke også? Når vi har været derhen og tjekke og kommer tilbage igen, og ham der, han er væk, og han siger, at han er døv, så bliver han nakket ham med elveren. Så nakker vi ham. Vi så har han spist ham der. De er stjernepsykopater i den by her. Stjernepsykopater? De er langt værre end vores magikker derovre. Jeg tror godt, det kunne være sådan en shapeshift og nekromancer og whatever. Jeg tror, han er skidt i hvert fald. Er han i præstetøj? Nu spørger enten han. Er han. Nej, han har sådan noget kirkelig gemakker på. Eller så er han. Fordi han kommer lige pludselig. Vi står og klor på det træ, der er rigtig længe, inden vi går videre. Og han siger, han var i det træ. Eller han kom bagefter. Vi var kommet. Han var fuldt efter os jo. Ja. Men det kan man jo sagtens sige. Han kan også være et eller andet creepy ting. Jeg synes, vi skal hamne med. Tag med. Han skal bare med. Han skal bare følge. Så skal jeg også love at passe på mig. Hey, jeg skal lige tage ham. Hey, du, synes du, det, han virker sådan lidt fishy ham der?
Jeg tror, det er bedre, du går med os. Jeg står for ham. Så du vil gerne have, at han skal lave en insight-check? Okay. Jeg har heldigvis hans stats her. Så hvad siger du der? Han får en 20. Ja. Kan I ikke se, at han smutte ind i blod? 18. Plus 1. Så 19. Han kigger på ham. Han kan heller ikke fornemme, at han skulle være... Ja. Han virker som en forskræmt elver. Og du stole på ham, så nu skal du slå ind i sejlen. Stop i alle fire markiver. Du kan altid kigge på hinanden. Ja, jeg ved heller ikke, om jeg kan stole på ham. Plan is working. Men ja, lad os komme ud, men vi forlader ikke døren, for vi er helt sikre, hvor du har lukket den ordentligt. Jeg barrikerer døren bagefter. Ja, men vi går ikke for døren, før du har barrikeret den helt, så vi sikker, så skal vi komme med et kodeord, når vi skal ske ind igen. Og hvis I er sultne, så kommer I ikke ind. Okay. Så mit forslag, det er rundstykke. Hvad er et rundstykke? Det er et rundstykke brød. Altså som en bolle? Ja, så siger vi en bolle i stedet for. Hvad er kodeord? Du kan bare finde på kodeord. Det er kirkeklok. Okay. Jo. Men jeg kan ikke finde på noget bare på sådan en stol, for jeg plejer altid at være en frejdig herre. Jeg har ikke noget at være frejdig over her længere. Kirkeklok, det er fint nok. Det kan vi godt råbe. Ja, eller ved du hvad? Du råber hvem der, og så råber vi brødrene for Akkerbæk. Så ved du, hvad det er. Okay. Tænk hovedet, det er mere og mere indviklet. Ja. Men kirkeklok, det er til at stående, og så siger jeg, nej, ja. Fuck it. Ja, det er blevet en afsnit, det her. Hvem skal det hæbe i sin næste? Vi er udenfor igen, og vi går i retning af herovre. Ja, det tænker vi går til butikken. Han går her på først. Bam. Jeg er rimelig ovenpå, hvor han ramte ikke min selv. Han skal ikke gå bær. Jeg skulle lige til at sige, skal vi se lidt. Ja, han bare går bær. Han holder med ham der. Så, og så kan jeg så høre, at elveren derinde, han barrikerer igen. Pas på jer selv! Det gør vi. Nej, de sidder lidt højere. Nej, jeg skal så sige. Vi ses senere. Og ring med klokken, hvis der er noget. Jeg ringer. Nå, ja. Vi går over til butikken. I går til butikken. Hurtigt spørgsmål. Kan man komme ind der, eller skal du i fronten? Det er jo en... En kasse, står der. En kasse. Fronten er her. Det er ikke noget trapper, eller? Jo, det kunne det også godt være. Nå, men... Okay. Men det er der ved den der. Vi går hen og ser døren ud til at være smadret, eller huset være smadret, eller... Døren, den står åben. Ja, okay, det er dig på først. Kan vi høre noget rent? Prøv at lave en investigation check. Alle sammen, eller? Nej, nu er det jo Buster, der er forrest. Nå ja. 13. Skal lige betale for det? Det er jo ukomt, det er jo ukomt. Investigation minus 1. Nå, 12. Det er 12. Men du sådan fornemmer ind, at du kan ikke høre noget som helst der derinde. Det er helt stille derinde. Der er ikke tegn på, at der er noget, der sådan tripper rundt eller noget som helst. Jamen, jeg tror bare, jeg træder ind lige gennem døren. Stiller mig lige der. Og igen, med det samme du træder ind, så kommer den her vamle lugt, som der også var over i kronen. Den her lugt af fordav. Lugt af død. Og død. Men det kan vi jo næsten forvente, fordi de har jo været over at spise alle steder. Men det er jo ikke det, vi kommer vel for at finde... Spor og loot. Men går jeg sammen derind, eller? Ja, vi går i rækkefølge ind. Vi går i rækkefølge, og I så... Selvfølgelig, hvis du lige vil råbe, åh, så går vi ikke bare videre. Ja, lad os gå ind. Anna, hvad sker derinde? I kommer derind, og det er en almindelig butik af udseende, bortset fra, at der er blod og snask overalt på disken. Okay. Er hylderne tomme? Helt tomme? Det kunne godt have været sådan en kolonial butik, hvor der har været fødevarer. Og alt det er bare blevet enten flået op for at se, om der var noget inde i. Selv kasser med sygtøj er blevet flået op for at se, om der er et eller andet, der kunne spises. Og alle rations, det der ration kits, der de er også blevet flået op, og et, der er kun papir tilbage. Og som sagt, på disken foran jer, der er der bare en ordentlig klump. Et eller andet. Gård. Mm-hmm. Okay. Mm. Jamen, hvad hedder det? Sultner. Ja. Er der noget, vi kan bruge noget til derinde? Altså, er der penge, eller? I kan prøve at gå om og kigge i cash register. Hvem gør det?
Det gør jeg. Det gør du. Okay. Så går du derom, og så åbner du så, og så kan du så se, at der er 5 sølvmønter og 10 guldmønter. Mm. Ja, du siger... Ja, tak. 5 guldmønter og 10... Ja, så vi deler jo bare, hvis der skal være et eller andet. Jeg holder op. Ej, nej. Ingen kvæl, der kører. Hvad var du sagde? 5 sølv og 10 guld. 5 sølv og 10 guld. Hvordan var det med gjort det her? Så currency her. Og så derned. Jeg vil gerne smule. Tror du kan at dem begge to? Hvad siger du? 5 sølv og 10 guld. For at høre, om de får pengene først. Og så, ah, så man har det på sig. Og så add. Sådan. Og så. Vi så skal betale for at blive beskyttet. Kan du trykke derop? Og så lige refreshing. Kan det lige så godt. I hvert fald skylder os. Ja, ellers så går det frem tilbage. Fint. Sådan der. Men der er ikke rigtig... Jeg vil gerne lige small talk med Mr. Assassin. Mr. Assassin, ja. Jeg vil gerne høre ham med, om de får pengene først, inden de får lavet et job, eller de har, eller de får nogle penge, og så får de plus kontrakt oven i de penge. Jeg synes, vente nogen, der bare siger, at han skal ikke betale for beskyttelse. Vi får ikke pengene først, altså vi skal jo komme tilbage med vores kæld, eller så får, det er da dårligt forretning. Hvordan gør det? Hoved, tænder, hænder, fødder? Jamen, det kommer an på, hvad Jarl Axel han synes om. Nogle gange så skal vi have hovedet med, andre gange en arm eller et eller andet kendetegn på personen. Jarl Axel. Han er overvejet, at vi skulle ind til skoven der, hvor du skulle ind i døren. Sådan er det, ja. Jarl Axel. Og han er okay. Ingen øre og ingen... Det er bare ham, der beslutter, hvad I skal komme med. Ja, mere eller mindre, ja. Okay. Men der er vel nogen, der skal give ham kontrakten, så sender han kontrakten ud til jer? Eller? Ja, det er kun ham, der ved det. Så du har kontrakten på alle os 4? Ja. Den får I. Hvordan vil du slå en halvork ihjel, en menneske med superkræfter og en elver, du ikke har set? Ja. En elver, du ikke har set. Det ved jeg faktisk heller ikke. Det lyder som en god idé her i morges. Hvad med de andre? Hvad med dem? Har I hørt noget fra dem? Nej, det har vi faktisk ikke. Prøv at se de tænder her. Ja, jeg går lige til at sige, at bare rolig. Så se, nu trækker han sig lidt væk fra dig. Jeg siger bare roligt, det var fordi de angriber. Hvis du ikke er med at angribe os, så skal jeg... Nej, angriber jeg ikke, det lover jeg. Bare I får ud af den her by. Okay. Jamen, jeg ved godt, hvad hedder det, jeg nu ser, at vi går og smider, men skal vi bare tage det hus der på vejen? Tag det næste. Vi kigger lige rundt i sporen, der er nogle spor, hvor man tænker, de giver forklaring på, der er noget, der er... Gud, ja, det er sgu ligesom kronen, det er sjovt, at det er også ligesom, der er nogle kendingsmærker, hvor man kan sige, det måske være... Jamen, der er noget... altså, som sagt, så er det den her klump af ukendeligheder. Der er jo blod. Og det er det mennesketænder. Det er også mennesketænder. Egentlig så skulle Sheik, han skulle lige have lavet, men det er mennesketænderne i første omgang, der har gnavet det mest af. Og så kan I, se, at det er de her gulsager, der har forsøgt at brække maven ud af knoglerne for at få lidt. Ja, okay. Og I kan så også herinde, der ser I også... Børnefodspor. Bare fodspor. Børnefodspor. Børn, de er altid så snedige. De gemmer sig de mest vanvittige steder. Åh, ja. Og kan være stille. Det er der også en people rundt gemmer sig. Eller Mercury. Det er, han har ikke nogen børn før. Nej. Jo, han nævnte det, at det var børn. Jo, han nævnte det. Børnenes trinårige. Mor, der spiser sin datter. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er også og så derovre i kronen, der fandt de også børnefodspor. Bare... Nye, fornyelige, eller lidt mindre bestemt? Altså det hele, det er jo sådan snasket til nu her, så det er i hvert fald sket inden for de sidste få dage. Okay. Og hovedet også væk her? Nej. Nå okay, så det er ikke sådan noget standard. Der er også, der ligger et så lige kran, sådan, der sådan, I kan så se det her kran her, det er blevet flækket op, så hjernen den er også blevet drømt. Der er også stinger med. Ej, også det. Så der er en, der har fået hovedretten her. Ja. Der er ikke nogen ben i. Er der stadigvæk en tog? Der er stadigvæk tog. Arme stakkel! Men I, sådan, I kan sådan... I fornemmer, at I bedre kan orientere jer i togen nu her, jo mere I er ude i den. Mm. Lugter togen? Den lugter af frisk luft. Okay. Det er rart. Der er ikke noget... Nej, det er bare med dank, fordi så man jo altså, lugte, om der var... Det er meget bedre at være udenfor, end det er at være inde i de her bygninger fra jer. Det er okay, lidt mere fresh. Men jeg tænker på, at det er sådan en god ting at blive ved med at undersøge
Undersøg næste hus. Ja, næste hus. Sender noget, vi kan bruge. Sender nogle nye oplysninger. Ja. I går over i en anden hus der. Kavler op i skorstenen. Bom. Nej, nu har jeg været oppe i kirketårnet, så tænkte jeg, at jeg var indenvendigt i skorstenen. Nej, jeg er fristende. Jeg skal sende dig ind først, eller hvad? Så er vi ind med skorstenen. Hvem skal ind først? Jamen, jeg er ind igen. Døren, den er låst. Så står jeg der. Nå, så går jeg over. Men der er en skorsten. Men jeg kan ikke bike ned. Jo. Jeg går ret. Nå. Jeg vil ellers til at gå over og bare prøve at se, om jeg kunne. Ja, jeg hørte min teammate, der lige kom med en bedre idé. Låste den op. Skal lige til. Og så lige skulle. Åh, hvad er det, man skal bruge for at slå på den? Jeg blev lige for glad. Slide of hand, ikke? Slide of hand. Nå, det er også kun plus 7 på den. Nej, det var da også nødvendigt. 12. Du kommer hen. Kan vi ikke lige få... Du får Carl hen til døren, og du kommer jo så med din lockpick der. Det er en simpel lås, så det, der går ikke mange sekunder, så det bare klik, så har du fået den låst op. Kig tilbage på mig. Godt, at han plus 7. Jamen, den er jo... Døren den er åbnet op nu. Så må du gerne gå ind. Så må jeg åbne. Sniger mig foran mig igen, så går stiller mig ind i hjørnet af bygningen. Det har... Lugten af den her fordæver forurenelse, men ikke så kraftig som de andre steder. Mm. I kommer ind i en stuelokale, og der er stuen, den er sådan, der er så et køkken i den ene side, spiseområdet i den anden side, og så afslappende i den anden. Så det er sådan et køkkenalrum, stuealrum. Mm. Og så bagved der er der sådan en dør ind til et kammer. I ved ikke, hvad der er derinde. Den er også låst. Kunne du tænke sig, at det vi fornemmer, og det der er sket her, det er, at nogen har låst sig inde og ikke turde komme ud, og derfor er de døde og sult, og så ligger på røget ned eller andet, så de ikke spiser op måske. Der er ikke nogen barnfødder på gulvet eller andet. Så du som om, det har været slås? Derinde, det ser ganske... Eller barnfødder på gulvet? Nej, heller ikke derinde. Det ser helt... Det er det, jeg siger, der er nogen, der er døde derinde, fordi de låst sig inde. Mm. Nå, okay, jamen vi kan over... Det vil sige, der er ikke nogen inde i bygningen. Hvad vi lige kan se. Hvad I lige kan se, nej. Er levende væsener. Så hopper jeg gerne hen til den dør, der giver den lille... Ligesom der er en lille liv inde bagved. En lille bank. Dun, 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 dun. Uden at give for meget larm. Er vi enige om, at den banker ind til det der, hvor der er fødevarer? Hvad? Hvad er det, han banker på døren til? Et kammer, et rum, I ved ikke, hvad det er. Hmm? Nå, han, eller kammer, jeg tænkte bare sådan en spisekammer, det er stort. Nej, han sagde, det var et kammer lige før. Det kunne også. Har du tomat? Der er ingen svar derindefra. Mm. Hmm. Den er også luft. Nå, jeg går hen til døren igen. Så går jeg i mit hjørne igen. Oh, 20. Det er bare en af de her ældre låse her, hvor du bare stikker din lockpick ind. Klik, så er den ude. Nå, for sygt. Jeg bruger 20 på det. I åbner døren derind, og så kan I se en seng. Der ligger der, hvad der måske har været en mand og en kone. Mm. Og de ser så ud som om, at de teknisk set har forsøgt at spise hinanden, indtil de omkom af skader. Du er crazy. Okay. Der er ingen tvivl om det her, det har jo noget at gøre med en grådig sult, men... Ja, vi ruder huset gennem igen, ser på tegn til ligheder mellem de forskellige steder. Lige det her hus her, det er ligesom om, at de her to personer her, de er simpelthen bare, der alt det her, det er sket, så er de åbenbart låst hoveddøren, gemt sig ind i soveværelset og låst derind, og så er de så begyndt at ad hinanden. Så lad os tage en tur af, at i stedet for at gå rundt her, så går vi hen og så finder ud af, hvad det der grådige sult er. Hvor skulle vi finde ud af det hen? Det skulle vi over hvis... Tilbage i Chateau Boyard. Nå, der er vi jo på vej hen. Ja, men folk vil hjemme pisse på grund af det, men ikke alle kan. Det bliver jo ikke som om, at han har tænkt sig at lægge hens ind i det her. Men vi er enige om, de kan jo ikke have spist, hvad der er inde i smidigen. Det kan være, måske, at vi kan bruge noget inde i smidigen. Ja, jo, men den kan vi godt tage. Undersøg rundt, der er noget værdi eller andet. Tag den, og så bare... ud. Men bare med. Jeg vil stadig gerne lige herover lige tjekke. Det er så smidt. Ja. Og så bare ud. Og så går vi ind. Og skal vi lige tilskrive, så vi tilbyder vores præster at diskutere om udbyen? Nej. Så I er alle sammen inde i det der. Ja, vi går over til det. Over til næste. Nej, fordi med det samme I går ud af bygningen, så vil jeg gerne have, I tager... Hvem går først ud af bygningen? Hvem går først ud? Jeg er ikke inde i bygningen, ja. Altså, jeg står stadig og kigger efter spor. Okay, så kan I så høre, at der Hey Buster, der er en, der er ved kan I lige arrangere jer, som jeg planer om at stå? Det er sådan, som jeg ja, fordi det er rigtigt, vi plejer at gå, når det er. Han skynder sig af bygningen hoppe bag mig.
Og den eneste grund til, at du er længere fremme, det er jo fordi, du har været ordentligt låse. Ja. Ah, de kom fra den siden. Ja, de kom. Jamen, jeg stod meget fremme i den. Ej, bare rolig nu. Jeg stod meget. Det var lige midt i her. Jeg begyndte at kede sig nu. De bare går rundt og keder lige ned i huset. Nu kan jeg mærke, at jeg står ikke et sted. Nej! Endnu flere. Ja, det er kun fordi, han ikke har flere figurer nu. Nej, der er man ret. Hvad siger du? Okay, bare med dem. Get a... Chip. Så, roll initiative. Pluser. På 18. 14. 18. Indtil videre, så er du. Jeg skal lige 16. Oh. What? Det var sgu ikke så godt. Hvad hedder det? 13. Nej, jeg tror, det var 5 måneder. Den er jeg så vant til at få. Du får den her. Nej! Den er højere. Sådan der. Men nu har jeg jo kæmpet mod Googles før, så nu er det jo helt sikkert, at I ved, hvordan man slår dem ihjel. Ja, det er Kravius med stav ind i hovedet, jo. Så det er Kravius, vi andre, vi stiller os over i hjørnet derovre, så tager du dem bare, ikke? I'm not so interesting. I det, jeg står der, kan de godt gå forbi mig der. Nå, tror jeg ikke. Ikke uden, at du har lov til at slå på dem, heller ikke i hvert fald. Men det er spørgsmålet, kan de andre komme forbi og slå dem? Nej. Eller skal jeg lige rykke mig lidt? Du skal nok lige rykke dig lidt, ja. Nej, jeg kan jo nok men bare skyde forbi. Men vi har 11 baddies nummer 1, I kan 2 to skyde. Og 3 derovre. Jeg skyde med en pil, så slår du netter på mod bussen. Ja, ja. Alle en gang. Det er jo, hvad der kan ske. Sådan der. Så hvem var nummer 1? Det var Carl. Er det sure tur? Jamen, jeg ved mange buch. Jeg havde købt ekstra bueskud sidst, så havde jeg ikke. Jo, du havde fuld... Jeg tror, jeg havde Fabrini. Ja, jeg tager... tager efter munden, og så... lad os se, hvad kan vi ramme der? Bare vi kan ramme den her, kan vi ikke? Uden at gøre den sådan stor... Jeg er heller ikke så høj, jo. Jeg kan godt lige skyde forbi... Det vil jeg, den vil jeg lade gå. Så vi tager buen, og så prøver vi at se, om ikke vi kan ramme den lige i hovedet helst. Lige spørgsmål. Er der forskel på dem, eller er det de samme? Det er de samme. Jeg ved godt, den ene han ligner en boss. Lige præcis. Men han er ikke bossen. Nej, men han var lige nok. Han har spist lidt mere end de andre. Fordi han har haft en tyde på ryggen. Nå, jamen... 9 er ikke nok, og 14 det var nok. Så det er i den... Jeg tror, at vi lige stiller os lidt, lidt her om i baggrunden her. Nej, men det får I gerne at gøre. Jeg kan bare lige det der. Jamen, hvis jeg står i vejen her... Så kan du jo ikke komme til at gøre noget. Der står aldrig mange. Må jeg anbefale Buster, at du rager? Mm-hmm. Ja, så du får lidt, når det er hans tur. Det er det første om... Ja. Turen. Jeg står bare. Så mig? Hvad er det dig? Så råber jeg til ham der. Bangbuksen, assassin. Ja. Så skal der kæmpes, og så tager jeg fat i nakken på ham, og så går vi hen mod de der to. Så vi står to der. Ja. Og så han har faktisk ikke et godt han er særlig ikke særlig god. Så han er den sidste der. Han kan tage et slag, kan han. Han kan tage et slag. Det kan han, ja. Hvad skal vi lave på dem der? Vi tager sådan en rigtig spartan stabber med spydet. Tager den, og så hakker den bare fremad. Hakker den fremad, yes. 13. Det er nok. Så skal vi lige ind under den her. Hvad er det spydet, ikke? Yes. 5. Plus 1. 6. 6. Så er fint. Yes. Og så får den lige et spiritual weapon lige ned i hovedet. Okay. Og hvordan er din spiritual weapon? Det har vi egentlig glemt at snakke om, fordi din spiritual weapon... Det er et stort spyd, der hakker ned i jorden. Så et spyd, der kommer direkte op fra himlen af? Lidt ligesom et lyn, men man kan godt se, at det ligner med et spyd. Okay. En spydspids. En spydspids. Det er fordi spiritual weapon, det er noget, hvor han egentlig selv bestemmer, hvordan den her spiritual weapon ser ud. Så det er simpelthen bare en spydspids, der kommer fra ned fra himlen af. Og hvad siger vi der? 13. 13. Den rammer. Så skal vi se, det er en D8'er. En D8'er. Plus 2. Det er 7.
Han er bloodied. Hvad for en af dem var det? Bare den forreste. Den forreste. Det var ham, der stod forrest til byen. Sådan der. Og så er det Crevius. Yes, jamen, hvem er det? Jeg kan godt skyde Magic Missiles ved siden forbi dem, ikke? Er det ikke sådan, det er jo ret styret? Jo, det kan jeg godt. Nej, jeg synes, nakker den der, der. Så du skyder Magic Missiles på den ene af dem? Du har tre. Du har tre? Ja. Okay. Du kan nemlig selv vælge om to. Ja, men jeg synes bare, det er bedre for en af så. Okay, yes. Så er ikke, du er kommet ind i skorstenen endnu. Eller height advantage. Nej, ikke lige på Magic Missiles. Okay. Han havde fået HOKU-regler, han kunne have gået op i skorstenen. Ja. Kan jeg huske. 8. 8. Sådan der. Du må have prik i 16. 14 eller 16. Jeg kan slet ikke slå, om det rammer. Sådan. Nej, ikke Magic Missiles. Men det var da godt for dig. Sådan der. Så var pænt. Hvorfor er det ikke booster, der har dem? Ja, han var hver gang. Nå, du, så er det faktisk ham herovre. Jamen. Og han løber imod dig. Hvad for en af dem siger du? Ham her. Og det var den ene af dem. Det var den her. Det er den, jeg slås. Ja. Han løber imod dig her. Sammen med hans kammerat her. Og han giver dig en... Hvad skal vi? En bite attack. Han prøver at bide ud efter dig. Har du kørt? Jeg har desværre en etorens lyks. Det er... Det er lidt miskiske, den er. Hvad er din AC? AC... 16. Nå, han kommer løvende, han... Men han bider simpelthen. Sådan der. Og så er det så den andens tur. Og han vil også lave det samme. Han vil også prøve at blive ud efter dig. Nej, han rammer mig heller ikke. Nej. Jeg er stået i kø nu. Så er det din tur. Jamen, den første, der står lige her, han skal bare slag. Han skal have slag. Rage. Må jeg lige spørge ting? Ting, altså. 1, 2, 3. Og så er det 4, 5. Så må der være 1, 6. Så de to med efter. Han er ikke 5 år. Han har her til sidst. Nå, okay. Så er ikke vildt, han er. Jeg troede, at bare, at monsterne havde 1. Så tænkte jeg, så må der være 2 mænd her. På den måde. Så. Okay. Rage. Det er ikke noget, jeg skal slå for, vel? Nej, det er noget, du... Det var der, hvor du følte, at du trak den her trøje af. Men det skal du ikke. Men jeg tager også lidt med. Chainmail. Og hvad gør du? Plus. Ja, jeg slog ham her. Med din Great Axe. Ja. 11 plus. Det er 2... 3 plus 3. 3, du rammer. Og så var det nummer 12. Det var der. Det er den lille kæmpe. Og 5 plus 2. Var det stykke? Nej, stykke det er 3. Så det er 8. Det er 8, så er det... Jeg kom til at tænke på noget. Hvorfor står der det? Ved du det? Og han er også bloodied. Er det, hvis man... Jeg tror, det er, når du... Sådan der. Så det samme med sko på. Og så... Okay. Så 8. Og så står i parentes. Og... Så er det... Nej, det går lige med. Så er det 16. Så er det 16. Så det er bedre at kaste med. Er det ham herovre? Ja. Han løber hen og bider vores assassin. Han prøver at slash ud efter ham. Eller så bliver den væk. Det gider vi ikke. Og han rammer ikke, de er ikke særlig gode til at bide. Nej. Og de er også vant til at bide noget, der ligger stille nu. Kompagnon, han kommer hen, og han forsøger at bide Shakespeare. Det var mega langsomt. Et. En critical fail. Kan han bide i hans marker en fejl? Altså det. Ja, det er lige for en critical fail. Ja. Han bider sig selv i tungen. Han bider sig selv i tungen. Ja, det smager godt, det her. Så er det vores assassins tur. Og han vil så bruge bare hans short sword. Og så vil han slå ud efter... Den skadet. Den skadet. 17, han rammer. Og short sword, det er... D6. To, fem. Han giver den 5 skade. Og han har det ikke særlig godt lige nu. Der må også næsten være død. Han har det ikke særlig godt. Top of the morning to you.
Nej, vi skal lige have de sidste to der. De skal lige rykke frem, fordi de kan ikke angribe. Ja. Ej, lige lidt længere tilbage. Derover ja. Og derover. Eller så kan du klibe. Sådan der. Så er de egentlig blokeret, de to andre? Mm. Ja, de kan, I er i sådan et lidt narrow område der. I kan ikke sådan, der kan ikke komme flere igennem der. Så det er ikke nogen i de vilde, der kan kravle op på vægge og alt muligt? Ja. Og det kan de godt, den her, men... skal ikke men vi tager den stille og roligt. I står bag jer og står og tjener. Bare se, hvad den lille er. Bare se, hvad den lille er. Karf! Ja? Det er your tur. Hvor højt er der op til det der tag der, den bygning der? Jamen det er sådan cirka de her. Men du har også ligesom en tynder, der er de her. Cirka, der er også tynder der. 2 meter. Jamen så tænker jeg, kan man kalde lidt acrobatics check og kravle, så man kravler op på taget? Det kan man i hvert fald. Det er bare et lasevæk. Ja, og så, han har en tynd, han kan stå på. Han har en tynd, han kan stå på, ja. Så prøver jeg at se, om ikke jeg lige kan med min... Kravle derop. Kan hoppe derop en gang. Det kunne jeg ikke. Du stiller dig op på den der tynde der, og så finder du så ud af, at der er ingen fodfest, dengang at du lige træder på den, så vælter de bare ud til alle begge sider der, så der ligger du bare. Trillemand, der står på den. Var det så min action, han, så? Det var hans action. Ja. Lægger han ned den tynde der nu. Så, og det larmede en hel del. Kan jeg godt gå hen og så slå på dem? Ja, altså... Kan jeg godt komme? Du kan godt komme forbi og... Lige så vil jeg godt gå hen. De kan stå der to, så kan I også. Og så vil jeg gerne bruge min bonus action på at slå med min dagger. Med din dagger. Det kan jeg ikke huske, hvor meget offhand. Det er. Der skal du som sagt stadig have en D20. Ja, noget med den giver ikke så meget skade. Det er 1D4. Piercing. Jamen, er der ikke noget med at tænke kun... Nå, vi tager lige med... Se om jeg overhovedet kan ramme. Der er nogle toer, det går godt i dag. Ja, 7. Du ramte ikke. Nå, så kan det også være lige meget. Men det kommer til min vært. Så er det... Shake! Ej, det er faktisk godt godt i dag. Prøv at se de andre, ikke? Så vil jeg lave en... Jamen, så... Den gule... Ikke den der bloody derovre. Nej, men den anden. Der. Ja. Så kigger jeg over på ham der og smiler lidt, og så får han bare et slag, den der friske gule, der står ved siden af. Okay. Det gør det så ikke. Så det er... Jeg rammer ikke, fordi jeg kigger forbi, rammer jeg ikke. Du vil lige være lidt badass, for vi laver sådan, at du lige kigger til siden der, men du rammer faktisk ikke rigtig noget alligevel. Og så vil jeg lave en Flurry of Blows på den der skade. Furious som, Blow? Som bonus. Yes. Det gør jeg heller ikke. Det, har du ikke noget bonus på det der? Et eller andet? Jeg slog 4 før. Kom nu, for satan. Jo, den er rigtig vist nok være på 11, tror jeg. Nej. Jo, 11. Det er desværre ikke nok. Så er den anden heller ikke. Nej. Jeg rammer ikke noget. Du rammer ingenting. Nej. Det går da rigtig godt, det er. Så. Stå og slå herude i luften. Det er det heller ikke om. Kravius, nu vil jeg så... egentlig sige til dig, at du kan ikke skyde igennem nogle af dine kompagnoner her, fordi nu er de blokeret hinanden. Okay, men jeg kan ikke... Nej. Skyde sådan noget. Det er... Nej. Jamen... Du kan komme op på taget, op i skorstenen. Jamen, jeg kan ikke rigtig... Jo, men... Du kan bare slå bedre. Så er jeg mere sikker, kan man sige. Jamen, jeg prøver også at kravle op på det, jeg siger. Nu skal jeg fandme vise dig. Okay. Ja, prøv at komme op. Og det er din skorstens advantage. Ja, men jeg skal ikke gå igennem skorstenen. Nej. Tynder os op overfor. Men fordi der er en skorsten med, så får du lidt... 10 plus athletics. Så var det ikke, der var min 3 af de sandaler. Altså, jeg bruger acrobatics. Skills. Ja. Acrobatics. Minus 1. Ej, det er... 9. Og du har jo så plus 5, fordi at du er en skorstensmeister. Oh. Yes, sir. Så du kan kravle op på, men det går ind under din bonus. Så du har stadigvæk din action. Og du har brugt din movement for at komme derhen. Så jeg kan godt bruge den der fire bolt. Du skal lige rykke den rigtige figurerne der. Nå, jeg sorry. Ja. Så du har, stadigvæk en action. Så jeg kan godt bruge den der fire bolt. Det kan du. Men den er bare lidt tvivl om. Men det kan være, at I kan forklare mig den. Se, så spells. Ja, det er noget nok. Er det jo ikke? Fireball. Se, det er ikke et ball. Cast at will.
To hit. Så skal du så hit dice. Altså, jeg skal bruge en... Ja. Okay, fint. Og der er plus 4, var det ikke? Plus 4. Der er ikke splash damage på den sådan noget. Ja, måske ikke på en 4. Skal vi lige se her. Husk, du står ved en skorsten. Han står på skorstenen. Plus 5. Ja, fordi så er du advantage, når du er, så er det jo plus 5 plus det der. Åh oh, ja. Ja. Fordi hver gang, så er det plus 5. Det lyder rimeligt. Ja. Så jeg rammer. Så du rammer. Ja. Men så skal du have en D10. Sen har jeg også. Det er sen her. 10. Jeg tror lige, du står 0. Så jeg tænkte, ej. Ja, så kan vi jo faktisk sige, hvad jeg prøver på. Jamen, du rammer vel lige midt den der. Så du rammer dem begge to, fordi at Fireball, det har en radius. Oh, der er splash på. Der er splash på, no, okay. Men det er en bolt. Altså ikke bare en... Nå, det er en bolt? Ja, det er en trådummer. Jeg troede, det var en bolt. Er det en bolt? Nå. Ja, så er det bare mod en enkelt. Ja, og jeg nakker ham her, herovre. Ham der? Ja. Okay. Og det var på en 10'er til ham. Så vi ser, hvordan jeg reagerer på ild. Sådan der. Og det har vi... Der. Sådan. Hvordan har han det med ild? Okay. Ja, det er fint. Åh. Oh. Der er ikke... det var ild ligesom... Hvad sker der, når du brænder en gul? Det samme som der sker, når du brænder alle andre ting. Skal jeg forstå, at du har brugt? Yes. De skriger. Så, men det er dine spells. Magic Missile og Thunderclap. Og den der op, det er en cantrip. Åh, oh, ja. Så det er... Bare noget kan. Ja, så den fjerner vi lige en af. Jeg har aldrig været Mage Round eller sådan noget. Sorcerer. Okay. Sådan. Så er det... Så er det herover, og nu er de trætte at bide ud efter dig. Så den ene, der er bloodied, han clasher med claw attack ud mod Carl. 19 plus 4. Oh. Han rammer. Hvordan kan du vide det? Ja. Han kan måske lige tage det i hovedet. Hvad er det for noget? 2d4. I claw attack. Og du får 5 slashing damage. Ja, Ole. Ja, ja. Og så den anden, han clasher ud efter Buster. 6 plus... Hvad var det, din den var? 16 AC. Ja, det er ikke nok. Så han... Så du igen. Så går du bare lige et skridt tilbage, og der sker ikke rigtig noget der. Så er det vores ven hernede, dem her, og ham der er bloodied, det er, han slasher ud efter vores assassin, han rammer, og 6, det er ikke, det er fint nok, sådan der, og så den anden der, han slasher også ud efter check, 13 plus 4, 13. 17. Så han rammer os. Ja. Og du tager 4, 5, 6, 7 slashing damage. Okay. Der er også mange hit points. Jeg står på 51. Ja, det er så er det Booster. Og husk nu, rager du. Jeg gad kun at være med, hvis han kunne være lov at være meget. Jeg ved ikke, om det hedder. Nej, jeg ved ikke. Slår du efter ham, der får man dig, eller slår du for ham, der får en booster? Eller ikke, hvis du hedder Carl? Han er jo bloodied, ham der, så jo. Man han er ikke, bloodied, ja. Carl, han kan nok komme bagefter. Ja, det er det, jeg tænker. Lav et klip. Det kan jeg ikke nu. Det var kun første dag, jeg kunne det. Så glemte han det. Nå, ligesom mig. Ja. Så jeg så mig selv sige det, og så... Åh, nå. Nå, så. Jamen, jeg slår efter ham. Great axe. Lige præcis. Yes. Overhånd. Overhånd, underhånd. Oh. Det er mig. Okay. 16. Hvad er du rammer? Plus. Det var så plus 2. Plus ting, og så er du plus rammer. Plus 2 igen, fordi jeg rager. Så det er jo plus 4. Ja. Oh. Og man er 20. Det er dobbelt skader. 20. Crit. Nej, det er kun når det er 2. Det er kun når... 6. 6. Og det er 10 for mig. Plus... Plus, er plus for styrken. Ja, plus 2. Plus styrken. Nej, 3 styrken. 3, ja. 9. Og så vel plus 2, fordi jeg rager, eller hvad? Ja.
10-11, plus det der 10, jeg gav også, så er det 21. Han er meget bloody. Du har en bonus. Han er meget bloody. Der er noget, der hedder bonus action nede på den. Nej. Jeg har two weapon fighting, står der bare under det. Action in combat. Der er ikke mere eller noget. Og så rage. Ja, rage, det er lige. Så. Det er bare rage. Han er også bloody. Plus damage. Du ved lige, den er på ham. Mega bloody. Mega bloody. Han har det ikke særlig godt. Han, dengang du kom med den der overhånd der, så flink du ham bare lige ind over der. Du kan bare se hans indvold. Det er bare, det vælter faktisk ud. Altså han er på sidste nip. Han skal bare lige. Så kan kampen steppe det. Så er det vores kære assassin. Og han... Kom så, finish ham. Han er ikke bange eller noget. Han er lidt bange. Ja. Han bliver ikke inspireret. Nej, han har lige slået 20, så det er godt. Oh. Så det er... Det må være en kill. 1 plus 6, det er så 7. Han giver et damage der. På den blodige. På den blodige, og han er død. Well. Hvordan gør vi en med crit med skaden? Det jeg plejer, det er, at når du laver en crit, eller en 20'er, fordi så, det er lidt fæsen, når du laver en 20'er, og du slår critical hit, og så du slår en 1'er med din terning, det er sådan lidt fæsen. Ja. Så det jeg plejer at sige, det er, at du får det højeste, du kan på en terning, plus det, som du ekstra slår. Ja, okay. Ja, så det er faktisk også at dobbelt. Så lad os nu sige, at du slår en 20'er på hit, ja. Og din attack, så slår, damage, så slår du en 6'er. Men så, fordi det højeste du kan få på en 6'er, det er en 6'er, og du har allerede slået critical hit. Mm. Så du får 6 automatisk, plus det du slår ekstra. Ah, okay, fint. Så, og det var lige det, der skete her. Men det kommer du ikke til. Det kommer never du ikke til. Never know. Sådan der. Spill crit, er det det og så kan I så se, at ham her, vores assassin, han var sådan, back to the top of the round. Nå, jamen nu må jeg jo hellere tage mig sammen. Mm. Så jeg tager min rapier, yeah, og så slår jeg på den lige foran mig. Kan du godt slå begge to egentlig? Du har to. Jo, men nu skal jeg lige slå med den første, jo. Yeah. Der var mere spørgsmål, du. Hvis jeg ikke krammer den alligevel. I princippet, så kan han. Mm. 18 plus 5, plus 10, 23. Så en løfter ham op. Hvordan han er overhånden. Jeg tænker, han er sådan hurtig. Nej, det er ikke. Så siger bare, smæt. 1 plus 3. Okay. Med 4. Han er tot. Hvad med den anden? Vil du også gå? Så tager jeg min offhand dækker og slår på den anden. Skal jeg lige rykke over, så jeg lige kan gøre det? Sådan der. Ellers så kan jeg vel ikke nå. Du var inde i kampen. Det var det. Altså han havde kun én. Én. Så han er så én det nok. Så nu er du pisse træt af det hele her. Nu tænker du, nu skal han kraftedeme bare dø. Så du tager din rapier, og så kigger du på den anden, så har du den offhand. Tot. Han var simpelthen så pisset over, at han ikke engang kunne finde ud af, hvor han kunne tage den. Og så kan jeg så høre. Så er der fandme at slå, hvis kigger noget bombardet der. Ja. Og så kan I så se, at der kommer en virkelig ulækker, gulagtig, der har blod über alles. Han er fed, ja. Og han virker ikke... Hvad? Kornblod. Kornblod. Han virker ikke særlig begejstret for det, I har gang i. Den fem, hvor står han henne? Heldig er han. Han kommer bagfra der. Op fra hegn der, eller... Du dukker vel ikke bare op midt i det? Nej, han kommer derop fra. Nej, jeg troede, det var de to. Prøv lige at se Arne. Hvad så? Hvad så, mis? Kom fra smed. Og han får også lige en initiativ. Han har så slået en 20'er, så han er den forreste, der starter med her. Den beholder du, fordi vi kan altid huske, at det er ham. Så, vi er bare top of the round. Han går de her 60, fordi han kan gå helt hen. Helt hen til dem. Helt hen til dem. Og han går hen til Karl. Nej. Og så slasher han ud efter dig. Det synes jeg da ikke, at jeg bare bliver to dage i han med hans kæmpe klør der, og så skal han lave en slashing hack. Er han meget højere? Altså, han er højere. Er han så højere, jeg kan bare komme med hovedet med staven over for mig? Nu står du oven på skorstenen, ja, så... ikke? Nå, ja, sorry. Hvor meget havde du tilbage?
Hvor meget skal jeg slå for at dræbe dig? Sådan. Du tager 4, 8, 10 slashing damage. Og den her store monstrum, han kommer hen. Jamen, det var dejligt. Sådan der. Booster står forrest. Og han vælger ikke at gøre mere. Skulle jeg spørge, at jeg kunne bagud bagfør. Så er det så er din tur, Karl. Husk din spand. Hvorfor det? Husk din spand. Så er vi ikke brugt bare nu, eller hvad? Ja, initiativ. Jeg er top of the round. Nå, nå. Runde, så jamen, jamen, du har lige slået to ihjel. Ja, jeg har lige slået to ihjel, og så sprang vi. Nå, jeg får sagt sådan. Undskyld. Så er det... Jamen, nej, jeg er Karl Sjul. Så er det... Jamen, så skulle jeg ikke ramme den før. Jeg prøver på at slå den der, altså spyd ind og op, så jeg kan spide den der gule, sådan så yes. Fast. Op på skulderen med ham. 18. Du rammer. Plus. Ja, det er løs. Du rammer. Plus det løs. Du rammer. Og har jeg så spidet, sidder den fast op på mit spyd nu? Nu sidder den, nu sidder vi, nu sidder han fast på dit spyd her, og så skal vi se, hvor meget damage han tager. Okay. Så hvad siger dit spyd af damage? Okay, mit spyd det er en D6'er. 5, 6. Så det er 6, og det passer lige. Så i det, du stikker ham, og så løfter ham op, så kan du bare se, flakker, og så hænger han bare lemt nedover. Er den død? Den er død. Okay. Så kigger jeg op på ham der, og så ligger jeg bare sådan lidt. Okay, okay. Og han, ham kan du se. Og han laver bare til dig. Han dabber igen. Og så, så får han at vide, du bliver stående der. Ja, ja, ja. Og så går jeg den her vej. Hvor langt kan jeg rykke hertil? Ja, du, du kan gå 40, er det ikke? Det mener jeg. Så det er... Hvad havde han? 30 før? 60. Okay. Så det er svært at gå væk fra dem. Så giver det lidt svært. Og så vil jeg godt kaste en... Secret Flame. På ham nu. Secret Flame, ja. Hvis jeg må det. Det må du gerne. Og hvad er det ikke noget med, at han skal slå en dexterity save? Jo, men skal jeg ikke også lige se, om jeg rammer? Jeg mener, er det ikke sådan nogen, der bare rammer konstant? Jo, inden du skal slå over 13. Over 13. Mm. Det gjorde han ikke. 2d8. 2d8 skade. Og det er nasty. 6. 11. 11. Ah, det kunne han ikke lide. Hvem var det? Så er det ikke tænkt, nej, den der. Han kunne ikke lide det. Han kunne ikke lide sådan noget der. Han fik lige 11 skade. Han fik lige 11 skade. Så, Krevius, du står deroppe. Ja, og jeg rykker mig lige sådan, så jeg kun dem, der er... Så det er kun dem, der er monsteren, der er foran mig. Mm. Så der er sådan en thunder... En thunderclap. Thunder wave, thunderclap. Ja. Der er forskel. Thunder wave? Thunder wave, den der... Ja, men det kommer til en kæmpe stor... Men så kaster du den væk. Ja, så, så skulle de gerne ryge et par skridt. Jamen, de var skadet. Sådan en. Ja, skadet samtidig. Og altså, de får 2 8'er i skade. Ja. Ved succesfuldt, at de afværger, og så er det kun til en halv skade, så vidt jeg kan læse den. Ja, så skal vi se her. Ja, det vil de få skadet uanset hvad. Se, så skal vi så se her. Jeg kan ikke kaste flere spells. Nå, fail save. Yes. Så er den der. Så, og det er simpelthen alle tre, du vil... Ja, sådan ser det ud for mig. Så bliver de skubbet 10 feet bagud. Ja. Det ved jeg faktisk ikke, om det gør, hvis jeg, du så, så kunne køre halvdelen bagud, hvis der er de gange. Er det fandme hende, han har fået en spand? Hey, Carl. Har du prøvet at kaste spanden ud, og så den store røde? Jeg tror, at det er senere, at han har... Kasten, det er spanden ud over hinanden. Det var faktisk et godt spand. Der er to af dem, de savede. Altså, den store røde, han savede. Nej, ja. Og den anden der... Tænder ikke, hvad han Så står det kun 10 bagud, tæller ligesom, gør det lige meget om selv eller nej? Undet. Det er lige der, det, det, er det er kun halv. Gud, det er undet. Vi siger, det er halv. Okay. Så det er kun 5 feet. Okay, og 2. Yes. Splash ud af dem begge to. Ja, 5. Det er ikke så meget damage. Så ved jeg ikke, om der er noget plus. Så runder man altid op. Når det er halvdelen. Nå, jeg mener til, om der er noget plus til det. Nej, nej. Så den store, han tager 3 oveni der, det er så der, og den anden, han tog 5 i alt. Mhm, det er 5 skidt.
Ja, det er den dårlige tog også kun 3. Sådan der. Yes. Men du ryger 10 bagud. Og han er ikke blot i det nu. Nej. Ja, ryger de bagud? Ja, 10 feet. Det vil sige, en af dem ryger 10 feet. To andre ryger kun halvdelen. Ja. Så måske sådan her, sådan her og... Han ryger sådan her. Ja. Jeg synes, det er nogen. Det er sådan nogen der, ja. Så er det, Nej, de er jo døde. Nej, hvor? De er sgu også døde. Gør det damage på dem, det sidder og klap. Ja, for no way. Så er det dig, Buster. Du er egentlig blevet nedgraderet eller opgraderet til 4. Nej. Hvad sker der? Hvad fanden? Jeg har givet ham sådan en takling. Jamen, jeg hopper op foran her. Og jeg må ikke gerne slå på ham der. Du må ikke gerne slå på ham. Frem væk. Yes. Og jeg rager jo stadig. Du rager. 12. Plus. 3. Var det ikke sådan? Hvad er det, min her? Det er bare det sidste, jeg har. Ja, så det må du være. Rammer. Ja, så plus til du rager. Ja, det er rigtigt, så er det jo... Ja, du har ramt. 4. Plus. Range. 3. Plus 3 plus 2, så er det jo plus 5, ja. Så det er 9. Lige bare på styr på det der. Skal lige alle de tal med, ja. Han er blot i den nu. Smukke. Ja. Det er glad for. Ja. Op på den ene arm. Op på den ene arm, ja. Ja, for fanden. Så er Miss Universe. Det er sådan en miskonkurrence på Knove. Han har længere end en sådan. Helt uen, du er fandme godt til, at man tager en bid af. Miss Universe. Okay, okay. Så er det... Du har jo stadigvæk bonus. Ja, det er du har ikke noget bonus. Den er med i det. Sådan der. Vi, han løber hen, men han har ikke så forfærdeligt meget... gang ligesom ja. Hallo. Hallo. Og han har en dagger, og han kaster sig til side her, så vil han ramme ham derover, hvis vi lige får ham. Den der. Ja, hvis han lige kommer lige ja, der. Så han kaster en dagger afsted på ham der. Kan ikke få noget flow. Den rammer. Det lyder ikke sådan. Den giver 4. Og det var den der røg tilbage. Det er kun den, der tager halvdelen, så det er her. Yes. Og top of the round. Det er den røde. Så nu løber han hen. Han er ikke særlig glad. Han løber fremad igen mod Buster. Og så laver han igen en slashing attack. Han har det ikke så godt, fordi han er stadig ikke blottet, så han kan ikke sådan rigtig få ordentligt fat, så han rammer slet ikke. Karl! Nå, allerede mig. Vi kommer to derude. Det gik også sidste gang. Så der kunne godt gå lidt bagud. Ja, men det var et spørgsmål. Kom op ved siden af. Jamen, det gik jo heller ikke så godt. Det var også bare uheldigt. Okay. Nej, men jeg kan vel godt skyde forbi her, så hvis jeg nu stiller mig her, Henrik... Du kan jo måske også gå til den anden side. Det er, jeg skal ikke se over. Nej, jeg skal ikke væk. Det kommer bare noget hen heroppe, og jeg er ikke dum. jeg kan næsten ikke komme forbi dig. Du kan ikke komme forbi dig. Så går jeg lidt længere, så det er også fint. Sådan der, kan du så komme forbi? Ja. Så tager jeg min... Der vil ikke længere en bogen, der kan komme. Nej, line of sight. Ja. I hvert fald lige på ham, ja. Det var det, jeg mente, der burde være. Se sådan her. Ved du hvad, vi siger, at... jeg kan skyde 80 mod, hvad den der skide bue der, så det burde... Ja, det kan du sagtens, ikke. Jo. Så det, vi prøver at se, om ikke vi lige kan ramme ham en gang. 17. Du rammer. Oh, det var 1, det er 6. Længere ind. 4. Nå, mig. Sådan der, så. Yes. Jeg tror, man ikke kunne se. Og andet. Nej. Shake, it is your tur. Yes. Shake the bag. Vi tager lige en løbetur herovre. Så du løber forbi der? Heroppe. Yes. Jeg vil fandme nakken ryge. Så han får sådan lidt bark. Skal du tage min glory? Du stikker spyd. Det gør jeg ikke. Det gør du ikke, nej. Nej, jeg rammer ikke.
Hej Sensu, tak fordi I gad at kigge med. Det her, det var uden tvivl det længste episode ever. Jeg vidste bare ikke lige, hvorhen jeg skulle klippe henne, så desværre så blev den lige lang nok. Men jeg prøver simpelthen, at jeg kan korte dem ned til næste gang. Jeg har nogle planer om, hvordan det kan gøres smertefrit, fordi det tager sin tid at redigere så store portioner og rå film. Så, men tusind tak, fordi I gad at kigge med, og vi ses bare i næste episode, hvor der skal jeg ting og sager. Så hygge jer!